Tag en sidste en. Ja. Hej. Han er så dejlig. Ej, nu bliver man helt glad jo. Så fandme også på tide. Det er jo forrigt. Det er jo forrigt. Hej, goddag. Nå, der var du jo. Ja, der var du. Hey. Nej, du skal have det. Han er helt forsvundet. Verden står endnu, og jeg vil gerne leve mere. Vilder over tumlet. Står jeg midt i centrum, det er her, de siger det snær. Og det er her, det snær. Og uger tigger videre. Vejen den er kridtet op til evig kærlighed. Langsomt vågner drømmen. Vi er sat tilbage på grund af vores ærlighed. Vores ærlighed. Vores veje mødes nu, forstår ingenting, og hvem er du, der tror på disse tomme ord, på disse tomme ord, på disse tomme ord. Står her bag ved smeden, jeg er landet godt tilbage i året 1960, og verden åbner øjne. Shit, hvor er der fint lidt på! Og alle har det samme mål, stræber efter plads. Stræber efter plads. Direktøren på det hele. Jeg bygger mig en bådtaste. Den øde jeg søger kaldes fred. Hvor mange vil mig med? Hvor mange vil mig med? Hvor mange vil mig med? Mens vi dækker dybere, bliver du Superman, reven af os nu. Og mens vi dykker dybere, bliver vi vant til mørket. Vi er faktisk blinde nu, faktisk blinde nu. Vores veje mødes nu, forstår ingenting, og hvem er du, der tror på disse tomme ord, på disse tomme ord, på disse tomme ord. Tusind tak, fordi jeg fik lov at komme igen, kære Frygte, og til alle jer, have en super fed festival. Det var fedt. Det var dejligt. Og som jeg har sagt, som jeg bor ude ved Torup Skovvej nummer 5 fra søndag mellem 15 og 18. Der kan man komme ind, så kan man få taget sådan et billede med Neller. Så kan man få sin egen. Jeg har lige været forbi Valter på Bakgården t-shirt. Er det ikke en god idé? Så fortæller jeg Lars, når jeg kommer hjem. Så. Tak for i dag.